Så har vi fat i René Kjær, som plejer at gøre det godt i kuskematcher, men René, efter 6 afdelinger i Skive, så tror jeg, du står med ganske få point, måske 0. Det har været noget pis. Ja, det har været noget rigtig skidt, altså det har det virkelig. Det er slet ikke været min dag. Hænderne er helt skruet forkert sammen i dag. Hestene har faktisk været okay. Nogle af dem andre er måske mindre gode, men altså jeg har simpelthen bare ikke været god nok i dag. Det har jeg ikke. Og kan du nævne nogle af de heste, som egentlig har været fine, men hvor du synes, kusken har gjort det dårligt? Ja, jeg vil sige, Super Goal render jo på en fejl lige på hjørnet, fordi jeg skal sidde og vente. Den hopper for min mening en sejr bort, så de andre Avalon også, den hænger i en knækkemasse. Men det er sådan, når man har utur på dagen, så er det lige meget hvad, så går alt bare galt. Og René, der er jo 6 afdelinger mere i Aalborg, og du har nok ikke givet fortabt endnu. Humør i hvert fald i top. Er der nogen, du tænker, der er bedre end andre deroppe? Hvis jeg skal vinde det her, så skal jeg bare vinde med 3 i morgen. Det gør jeg bare så, hvis det skal til. Held og lykke, René. Tak for det.